Klar, parat, spiral! En spiral er et fremmed legeme, der placeres i livmoderhulen. Herved hindres det befrugtede æg i at sætte sig fast og udstødes i stedet sammen med menstruationsblodet. Spiralen skal sættes op af en læge under en gynækologisk undersøgelse. Spiralen skal sættes op i slutningen af menstruationen eller lige efter. Spiralen er det mest brugte præventionsmiddel til kvinder efter p-pillen. Mens p-pillen er 99% sikker, er spiralen dog kun 98-99% sikker. Hej, jeg hedder Carla, og jeg er 40 år gammel. Jeg har haft spiral siden jeg var 30, og jeg har fået den skiftet 2 gange. Jeg valgte at få spiral efter en meget tragisk hændelse. Jeg blev gravid som 20-årig med mit dejlige barn Jakob, og så igen som 24-årig blev jeg gravid. Men der skete der det tragiske, at mit barn døde inde i min mave. Og efter det valgte jeg så at gå over til spiral, fordi at jeg ikke kunne klare smerten. Smerten ved at vide, at jeg kunne få endnu et dødsfødt barn. Jeg er meget glad for at bruge spiral, men der er den bivirkning, at jeg har menstruation i længere tid, og det er lidt kraftigere end normalt. Mit dejlige barn Jakob, som jeg nævnte tidligere, er nu gået hen og fået syfilis, og det vil han gerne fortælle lidt om. Klar, parat, syfilis! Ja, som min mor har sagt, så er jeg syfilis, og jeg er i 6. uge. I starten der havde det meget svært ved at fortælle bare min familie og mine venner om syfilis. Og bare at gå til lægen, det var helt grænseoverskridende. Jeg synes, det var så underligt og flovt. Første stadie får du 1 cm stort sår i anal, skide eller penis. 6-8 uger efter første stadie kommer andet stadie. Det indebærer huslet over hele kroppen, hårtab, knuder på lymfekirtlerne, vorter ved kønsdelene, sår i munden, feber og sjældent leverbetændelse. 5-20 år senere kommer tredje stadie. Det indebærer betændelse i centralnervesystemet, betændelse i hjertet og blodkar. De mest anvendte lægemidler mod syfilis er antibiotika og penicillin. Begge metoder er smertefulde og hårde at komme igennem.